som sædvanligt, at man kommer godt fra det første kvarter i kampen. 3-1. Vi kan Laudrup ind i straffesparkfeltet. Og Laudrup. Bjergberg. Så har hjælp på Laudrup. Fysisk stærke i nærkampen af russerne, det ved vi. Og se der Ivan Nielsen der. Ikke her. Dommer. Det er by overlapper. Det er mærket udtryk også. I fodbold angribe vores spiller langt frem på banen. Laudrup. Man kan disse overraskende driblinger og detaljer i den Laudrup, og det kan blive afgørende i en kamp som den her. Ja, vi kan se, at man tør det så tidligt i kampen, betyder, at man egentlig er kommet med. Nielsen er helt over i højre side. Laudrup sætter tæt nummer 3. Thomsen Jakob ligger. Skal der komme nogen i højre siden? Der kommer også Laudrup. Jeg bliver med ind på midten. Der kommer Elke i luften. Forsvarsposition. Bertelsen. Laudrup. Elkjær. Nu scorer han. Ja, Danmark foran med 1-0. Fantastisk set af Michael Laudrup, der vidste, at Elkjær lå bag ved ham. Den stukkede bolden på tværs. Og herefter, godt og vel et kvarterspil, Danmark foran med 1-0. De får situationen her. Michael Laudrup til Elkjær. Og her ved vi, her kan han score fra selv mod. Tidspunkt at få Berggren. Så Laudrup. Nu se, hvor hurtigt de russiske taklægger. Virkelig en drømmestart. Det er jo et fantastisk baturmål af Elkjær, for skal vi ellers analysere hans spil indtil nu, så har han jo ikke lavet alt for meget positivt. Han har mistet bolden et par gange, men så får han to løse chancer, og bum bum, 2-0. Det er den nye spiller. Nu får den Tegman Kovic. Han ligger indadskruet. Det er sådan en panikudskiftning, for det har de sikkert aldrig prøvet før. At være bagefter så hurtigt med 2-0. Og efter det spil. Den Laudrup. Det ligner Protasovs skud for et minut siden, det der. Også dykkende, men desværre lige over. Overlæggeren, hvor Protasov sad under. Nu har de ham med nummer 11, Laudrup. Og så Laudrup helt i bund og samler op. Jesper Olsen. Olsen. Vi laver dog. Nej, der må komme advarsel her. Det er det helt klart. Følger det lidt, så han ved det udmærket godt. Griber Laudrup om livet. Og det er kampens første advarsel. Se der. Det er sådan noget, Laudrup er vant til i italiensk fodbold. Så Michael Laudrup. Russerne er kan love for anfører og målmand, der sagde jeg. Elkjær med helt over i modsat side. Her er det Laudrup. Preben Elkjær og tager et skridt.
Laudrup. Vi får den samlet op. Det var nemt og jordvindende, han løb. Og Morten Olsen er gået med frem. Åh, den får ikke fart nok. Lige på Laudrup. Ja, så er det godt kommet igen af Michael Laudrup. Europa-bolden fra sin underhånd, Sula Kvalitse. Frimand. Laudrup. Dækker godt op, russerne i øjeblikket. Preben Elkjær og Michael Laudrup. Og så scoren. Ja, Michael Laudrup efter forarbejdet af Preben Elkjær. Jamen, Michael Laudrup, han er altså ikke mere end 20 år. Han optræder som en gammel, garvet landsholdskæmpe. Ja, næsten som sin far Finn Laudrup på sine sidste landsholdsdage. Den Laudrup, der spillede sin sidste landskamp i 1979, netop mod Sovjetunionen her. Prøv nu at se Michael her. Det er verdens bedste målmand, der står foran ham. Og så helt koldt over i målhjørnet. 3-1 til Danmark efter 16 minutter spil i anden halvleg. Ja, jeg kunne da godt tænke mig at komme med en kommentar, for vi så jo næsten en tro kopi af det mål over i Odense forleden. Der er mange, der sparker der. Lige nøjagtigt der sparker de fleste, og så er det ind i den hvide. Michael finder et spark, og modstanderen har kun et at gøre, nemlig at gå ned og blokke. Så er det Lerby, der taklede Lanikov, og så Laudrup. Lerby går med ham. Godt rykket med af Lerby der. Det tvinger russerne til at koncentrere sig. Michael Laudrup, det er 4-1. Ja, der er spillet 19 minutter anden halvleg. Det er hans anden tredje optræden i træk på det danske landshold, hvor han scorer 2 mål. Og mod Dasayev. Og der skal i hvert fald lyde en meget, meget stor del af æren for målet til Søren Lerby, der rykker med. Her med nummer 6 rykker med, tvinger russerne til ikke at kunne koncentrere sig fuldt ud om Michael Laudrup. Men sikke præcis skud. Ja, det er nærmest utroligt. Og hvis vi prøver at kigge igen, så er det vigtigste i fodbold jo at skabe 2-1 situation, og det gør Lerby her. Han skaber en 2-1 situation for Laudrup, som så udnytter den selv. Ja, den har Laudrup opfattet den situation der. Elkjær med ham inde på midten. Kan han score hat-trick, Michael? Nej, ikke endnu i hvert fald. Så sniger der. Fuck på den aflevering, Ivan. Olefist. Laudrup. Den Laudrup. Det var lidt ryk. Nej, der er ikke nogen. Så må I lade. Så er det. Oh, nej, ikke her, ikke her, ikke drible der. Offside er der væk. Danmark kører 4-2. Og det skal holdes. Lerby, halvanden minut.